altså, der var jo nogen, som mente, at man skulle helt have undgået at lave de her tegninger, og det synes jeg ikke, man skulle have undgået. Det skal der være plads til. I en anden grøft var der også dem, som mente, at man skulle gøre det endnu mere provokerende og fortsætte med det, bare for at, fordi man kan. Det synes jeg heller ikke, man skal gøre, bare for at man kan. Altså, vi har jo ytringsfrihed, men vi har jo ikke ytringspligt, forstået på den måde, at man behøver jo ikke at provokere, bare fordi man har lov til at provokere. Så det, jeg synes, der var nogen, der overdrev deres holdning til det, ja. Ja, det var helt vanvittigt, men det har de jo lov til, kan man sige, i en anden forstand. Men det er jo helt vanvittigt i forhold til det, som vi foretager i Danmark, så jeg vil sige helt ude af proportioner for det første. Og for det andet synes jeg også, at det var meget lidt respektfuldt over for de millioner af mennesker, som faktisk blev slået ihjel af nazisterne, at man skulle sammenligne med noget som helst med det, der foregår i dag. Så det vil jeg sige, det var helt respektløst. Jeg synes faktisk, vi er kommet frem. Altså, jeg synes faktisk, vi er kommet et skridt fremad i forhold til for 50 år siden. Fordi jeg tror, for 50 år siden, uden at jeg ved det, der levede jeg jo så bekendt ikke. Men der tror jeg, der var mange flere sådan tabuer. Der var mange områder, som man ikke talte om af forskellige grunde. Og der er de jo blevet meget mere frisindede i dag, på godt og ondt. Vi diskuterer mange ting. Vi diskuterer politik, vi diskuterer religion. Det er i orden at have sin holdning, og det er også i orden at give til kende. Så det synes jeg egentlig, at ytringsfriheden bliver brugt meget mere, end det måske blev for 50 år siden. Ja, altså, jeg kan kun svare for mig selv selvfølgelig, hvad jeg oplever. Men jeg vil sige, at jeg tror, at Mohammed-tegningerne har påvirket danskerne i den retning, at ytringsfriheden er ikke bare noget, man som længere tager for givet. Altså, vi tager jo nok i dagligdagen for givet, at vi kan snakke sammen, som vi gør her, eller man kan mødes i skolen, eller på arbejdspladsen, eller hvor der er henne, eller i en forening, diskutere tingene og tale, uden at man bliver overvåget, eller der er et eller andet regime, som siger, hvad man må sige og ikke må sige. Det tager vi nok for givet, men jeg tror, Mohammed-tegningen var nok med til at få nogle folks øjne op for, at det ikke er noget, der bare kommer af sig selv, og der er mange store dele af verden, som ikke har noget, der bare minder om ytringsfriheden som danske, og hvor folk kæmper med livets indsats for at få det, som vi har i Danmark. Så det tror jeg, det har været med til på den positive side. Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes mange gange, at når... eller ikke mange gange, men nogle gange, når folk de bliver personlige, så synes jeg, man går over grænsen. Altså, det er jo noget med, og hvordan man er som person i forhold til de holdninger, man så har som politiker. Altså, at man så ligesom skulle have nogle personlige ting hæftet på sig, fordi man har en bestemt holdning. Det har jeg oplevet flere gange. Og det er selvfølgelig en del af det at være politik, at man ikke bare har nogle holdninger, men man er også en eller anden person, som folk tænker, at man skal kunne identificere sig med. Men jeg oplever da engang, at der er kollegaer, som går over stregen, det må jeg da sige. Nej, men det ærger mig, når en satiretegner bliver misforstået. Men det kan man ikke altid gardere sig imod.
Når jeg selv laver satyretegninger, så er alle, der har magt, end mig selv legale ofre. Og lykkeligvis har jeg ikke så meget magt, så der er masser af folk at skyde på. Jeg mener, at alle magthavere, som politikere og religiøse ledere og kongelige, må finde sig i at blive latterliggjort. Hvis jeg skal give et eksempel på en tegning, der gik over grænsen, så var det, da den amerikanske tegner Antelnas for nylig tegnede senator Ted Cruz' børn som dansende aber. Selvom jeg intet har til overs for Ted Cruz, så bærer hans mindreårige børn ingen skyld i deres fars tåbeligheder, og derfor synes jeg ikke, at det er orden at latterliggøre dem. Jeg synes, det var virkelig sjovt, at der var så meget hurtigt om hej om de tegninger. Især at danske politikere stod i kø for at fortælle, hvor forfærdelige de var, og at den store Mohammed-tegningsforsvarer og ytringsfrihedsbeskytter, Pia Kjærsgaard, ligefrem synes tegningerne skulle trækkes tilbage, understreger det enorme hykleri, der hersker blandt vores magthavere. Jeg tror egentlig, de fleste danskere bare trak på skuldrene over tegningerne. Det var mest medier og politikere, som var forarvet. På den måde var det nogle meget succesfulde tegninger. De ramte plet. Politikerne blev sure, og sagens gerne love fik endnu mere opmærksomhed internationalt i den grad. Satiretegninger er en meget direkte måde at udtrykke sig på. Det kan jeg godt lide. Det er med en satiretegning muligt at koge problemstillingen ned til dens absolute kerne. En satiretegning kan dog ofte stå alene, men når den er god, kan den sparke en dør op til et emne eller en problematik, som måske er overset, eller gøre en pointe klar, som ellers er blevet sovset ind i spindokteri og politikersnak. I Danmark har vi jo ret til at udtrykke os, som vi vil, men vi må ikke bryde loven, når vi gør det. Altså sætter loven grænser for ytringsfriheden, og den derfor ikke er absolut, til trods for, hvad nogen påstår. Fordi vores ytringsfrihed er holdt i skak af landets love, bliver vores ytringsfrihed også begrænset, hver gang politikerne laver nye eller strammere eksisterende love. Man kan derfor godt argumentere for, at vores ytringsfrihed bliver mere og mere begrænset. For eksempel er det i dag strafbart at ytre sin støtte til terrororganisationer, men hvad er en terrororganisation? Hvis de nuværende antiterrorlove havde været i brug i 1980'erne, ville det have været strafbart at sige, jeg støtter Nelson Mandela og ANC i Sydafrika, fordi Nelson Mandela var registreret som terrorist af USA. Det kommer an på, hvilke tegninger det er, jeg har tegnet. Men jeg har for eksempel for nylig tegnet en tegning af Lars Lykke, som nogenlunde ligner en, der bliver fristet af en masse ting. Tegningen er et forsøg på at samle alle, eller i hvert fald mange, af de møgsager, som Lars Lykke var forfulgt af i sommeren 2014. Budskabet, som hr. Mogens Lykketoft vil have formuleret det, er, at han er en lille svindler. Muhammedkrisen har muligvis givet os danskere et indtryk af, at vi er ytringsfrihedens forkæmpere. Men når man så efterfølgende skal høre politikere pive over de overfornævnte britiske satiretegninger, så er det jo så med forkæmperrollen. Jeg tror, det er vigtigt at begrænse tegnerens herunder Kurt Vestergaards rolle i Muhammedkrisen. Tegnerne fik stillet en opgave af Jyllandsposten, og de løste den på mange forskellige måder. Flere af dem tegnede faktisk slet ikke Mohammed, men gjorde derimod grin med Jyllandsposten. Prøv for eksempel at se på Lars Reffens tegning og læs dens betydning. Selvfølgelig var andre af tegningerne provokerende, men det er også vigtigt at se på, hvem afsenderen af tegningerne er. Jyllandsposten er ikke en neutral afsender. Avisen havde og har en klar kritisk linje overfor indvandrere og tildels også islam, og tegningerne spillede ind i den kontekst. Men når det er sagt, så er Jyllandsposten selvfølgelig i sin gode ret til at offentliggøre tegningerne, og folk, der vil slå ihjel på grund af en tegning, er ikke raske oven i hovedet.